Så jeg skal unboxe min første Summer Fridays. Ja. Så jeg skal unboxe min første Summer Fridays. Ja. Der var sådan der pink sugar, men det her det er pink guava. Fordi den der pink sugar, jeg var den første på. Og jeg synes ikke, den var særlig pæn til mig. Så jeg tog pink guava, fordi den nåede jeg også. Jeg ikke den første, men jeg har blå mascara på. Ja, og min far og min farbror, de giver mig den der til min fødselsdag. Der er ret meget, og det her det er min hand sanitizer, eller håndsprit. Jeg bruger simpelthen op af de der rulletrapper. Men lad os unboxe, fordi jeg vil unboxe den her, fordi at jeg hader mig. Jeg vil så gerne prøve den, så derfor unboxer jeg den. Er I klar? Kan ikke åbne den, hvad? Kan ikke åbne den, så jeg faktisk... jeg åbner her. Okay. Den er pæn. Okay, jeg prøver den ikke. Jeg prøver den i en anden video. Så, ja. Tak for at se med. Det var fordi jeg synes, at den her så faktisk er så pæn. Hej hej.